Jesper, det bliver til en sejr på 35-21 over Frederikshavn. Hvordan ser du kampen? Jamen, jeg ser det som, vi får en rigtig god start og afgør den egentlig rimelig tidligt. Og så fortsætter vi egentlig ret solidt i første halvleg og er foran med 10-11 stykker til pausen, tror jeg. Og så mister vi lidt kadence i starten af anden halvleg. Men ender jo egentlig også med at komme tilbage på sporet, og så ender vi også med at vinde anden halvleg. Og den ender så med en 14-mål sejr til os. Inden den her kamp, der havde jeg tabt 2 kampe i træk. Hvordan er det så at komme tilbage på sejrsporet? Jamen, det er jo selvfølgelig en forløsning for os, og det er rigtig, rigtig rart. Og det var selvfølgelig også en kamp, vi skulle vinde, og som vi håber, vi kan tage så mange sejre som muligt her til sidst på inden jul. Ja, netop inden jul, det har I et par kamp. Hvordan ser du dem? Jamen i hvert fald, nu skal vi til SUS i næste weekend, og der skal det også være en sejr. Og så har vi HIK hjemme, og det synes jeg helt klart også, der skal være 2 point til os. Og så, som der også blev sagt derinde, så har vi kamp mod TMS og Sydhavsøerne, der sådan er lidt mere frie, men vi håber da i hvert fald også på i hvert fald 2 point i de sidste 2 kampe der.